Hej 1. P. Den her video handler om kemiens sprog, og den skal I arbejde med, mens de andre laver forsøg i dagens modul. I kemi der bruger vi tal og bogstaver til at beskrive den virkelighed, som vi ser. For eksempel her der kan man se et vandmolekyl, og det vandmolekyl det består af 2 H'er, det er de hvide, og 1 O, det er den røde. De 2 H'er, det kan vi beskrive her i H2O, i formlen for vand, ved at sætte sådan et sænket total efter H'et, og så har vi O'et til sidst. Så vi kan se her i formlen H2O, at det faktisk er det vandmolekyl, som er vist herovre med de røde og de hvide cirkler, selvom vi ikke tegner de røde og hvide cirkler. Det kan være ret smart, fordi hvis man altid skal tegne alle atomerne, så kan det blive rigtig stort. Så det kan være fordel at ligesom kunne skrive dem i sådan nogle formler med tal og bogstaver i stedet for. Vi kender til 118 forskellige grundstoffer, og de grundstoffer, deres atomer kan man sætte sammen på alle mulige forskellige måder til nye kemiske forbindelser. Og det skal vi arbejde lidt videre med nu. Et grundstof har altid et navn, det har også et symbol, og symbolet består altid af 1 eller 2 bogstaver. Og så har det også et nummer. Og nummeret det svarer til antallet af protoner i kernen, og også antallet af elektroner i atomet. Nu skal I lave den første opgave, og for at løse opgaven skal I bruge et periodisk system. I skal svare på, hvilket symbol magnesium har, hvilket grundstofnummer det har, hvor mange protoner det har i sin kerne, og hvor mange elektroner det har. Grundstoffens symboler har altid 1 eller 2 bogstaver, og det starter altid med et stort bogstav. For eksempel så har hydrogen bogstavet H, store H, og det er grundstof nummer 1. Og carbon, det har symbolet C, store C, og det er grundstof nummer 6. Og klor har bogstaverne stort C, lille L, og det er grundstof nummer 17. Nu skal I lave opgave 2. CO, altså stort C, lille o, er grundstoffet kobolt. Find det i det periodiske system og find ud af, hvilket grundstofnummer det har. Find også C og O. Så stort C, stort O med de store bogstaver, det er 2 forskellige grundstoffer. Det er carbon, som er symboliseret med C, og oxygen, der er symboliseret med O. Find også dem i det periodiske system og find ud af, hvilke atomnumre de har. Når atomerne sætter sig sammen, så kan vi også vise det, når vi skriver det. Så hvis der er flere store bogstaver skrevet tæt sammen, så betyder det, at der er flere grundstoffer, der sidder sammen. For eksempel hernede, der har vi NaCl, og vi kan se, at der er både et stort N og et stort C, det vil sige, at vi har grundstoffet Na, og vi har grundstoffet Cl. Så i NaCl, der er der en Na og en Cl, der sidder sammen. Nu skal I lave opgave 3. I skal finde ud af, hvilke grundstoffer der er i HCl, i CaO og i Ne. Nogle gange er der flere af det samme grundstof i det samme stof, og så skriver man det med sænket skrift. For eksempel i CO2, som vi ser her, der kan vi se, at der er 1 C og 2 O'er. Og det der total med sænket skrift betyder, at der er 2 af det grundstof, der kommer lige før tallet. Så i det her tilfælde er altså 1 C og 2 O'er. Nu skal I lave opgave 4. Først så skal I svare på, hvilke slags atomer der er i HNO3. Så hvilke slags forskellige grundstoffer er der. Og så skal I svare på, hvor mange af hver slags der er. Og det samme skal I gøre hernede i H2SO4. Hvilke slags atomer er der, og hvor mange er der af hver. Hvis man har en ion, så har den enten flere protoner eller elektroner, og det vil sige, at de har en ladning. Ladningerne, dem skriver man altid med hævet skrift. For eksempel her har vi Na+, og i Na+, er der en positiv ladning, som ses her. Vi har også Cl-, der har vi en negativ ladning, hævet skrift. Og herover i NO3- har vi igen en negativ ladning. Tretallet betyder, at der er 3 O'er.
men der er stadigvæk kun én negativ ladning. Og så har vi herover i Ca2+, at den har 2 positive ladninger i calciumionen. Lave opgave 5, og i opgave 5, der skal I finde ud af, hvilken ladning Fe3+ har, og I skal også finde ud af, om den har flest protoner eller elektroner. Og det samme skal I gøre hernede, der er det med oxidionen. Forskellige kemiske forbindelser reagerer med hinanden, så beskriver vi det i sådan nogle her reaktionsskemaer. I reaktionsskemaer, der har man reaktanterne over på venstre side. Reaktanterne er herovre på venstre side af pilen, reaktionspilen, og så har vi produkterne over på højre side af reaktionspilen. Så reaktanterne er dem, der reagerer med hinanden, og produkterne er det, der bliver dannet i reaktionen. Hvis der er flere af nogle af reaktanterne, så skriver man koefficienter foran. Så her foran H2, der kan vi se, at dem skal vi bruge 2 af. Det samme gælder herovre ved produkterne. Der skal vi bruge 2 H2O, så der har vi også en koefficient foran. Så koefficienterne er tallene, der står foran de kemiske forbindelser i reaktionsskemaet. Vi skal lave opgave 6, og i opgave 6 der skal I finde ud af, hvad der er reaktanter og produkter i de her reaktioner. Så I skal markere reaktanterne og markere produkterne. Når man har et reaktionsskema, så gælder der det, at der skal være det samme på begge sider af reaktionspilen. Der kan ikke blive dannet nogle nye grundstoffer, som ikke var der i forvejen, så derfor skal der altid være det samme på begge sider af pilen. Og man må kun ændre på koefficienterne, og koefficienterne var de tal, der stod foran de kemiske forbindelser. Så når man skal afstemme et reaktionsskema, må man kun ændre på koefficienterne, altså de tal, der står foran de kemiske forbindelser. Og det skal vi se et eksempel på nu. Når man skal afstemme et reaktionsskema som det her, hvor vi har C3H8, der reagerer med O2 og bliver til CO2 og H2O, så kan man starte med at finde ud af, hvor mange af hver slags atom er der på hver side af pilen. Og det gør vi her. Så vi har 3 C'er på venstre side, og vi har 1 C på højre side. Vi har 8 H'er på venstre side, og vi har 2 H'er herover på højre side. Så har vi 2 O'er på venstre side, og 3 O'er. 2 der ved CO2, og 1 herover ved H2O. O'er på højre side. Nu skal vi afstemme, så der kommer til at være lige meget på begge sider. Og det kan vi først gøre ved for eksempel at tage og skrive 3 foran CO2. Så kommer der også 3 C'er over på højre side, ligesom der var 3 C'er over på venstre side. Så nu passer C'erne. Der er 3 C'er på venstre side, og der er 3 C'er på højre side. Men samtidig kom der også nogle flere O'er, så nu har vi ikke længere 3 O'er på højre side. Nu har vi 3 gange 2, det giver 6, plus 1. Så jeg regner forkert, der skulle stå 7 hernede. På samme måde så kan vi også gøre det med H'erne. Så før der har vi haft 8 H'er på venstre side, men kun 2 på højre side. Hvis vi skriver et 4-tal foran H2O, så kommer vi til at få 8 H'er på højre side, ligesom der var på venstre side. Nu kan vi så tælle, hvor mange O'er der er, fordi nu passer både C'erne og H'erne. Så vi tæller, hvor mange O'er der er. Vi har stadigvæk 2 O'er over på venstre side, men nu har vi 3 gange 2, det giver 6, plus 4, det giver 10, så vi har 10 O'er på højre side. Og for at få det til at gå op, så skal vi have nogle flere O'er over på venstre side. Den kommer der. Hvis vi skriver et 5-tal foran O2, så får vi 5 gange 2 O'er over på venstre side, det vil sige 10 O'er. Og så er der det samme på venstre og på højre side, og reaktionen er afstemt. Til sidst her skal jeg lave opgave 7. I skal kigge på reaktionsskemaerne og se, om de er afstemt. Altså tæl, hvor mange af
af hvert grundstof, der er på hver side af pilen, og se om det er afstemt. Hvis ikke de er afstemt, så prøv at afstemme dem så godt I kan.